Hej så YouTube. Og så... Jeg sidder i hvert fald over hos Victor lige nu. Ja. Og vi er på Victors server. Og vi er her i dag for at lave en lille troll video. Ja. Og mig og Victor, vi har gjort os vanished. Så Trods vanished. det er godt. Og vi skal troll Nipoko. Ja. Som er virkelig, som har været lidt irriterende i gamle dage, men ja. Så det kommer til at blive cool. Oh, what the fuck? Prøv at se forret. Prøv at se forret. Okay. Det er grimt. Okay, det skal Og være bagefter sådan, kan vi det skal så være sådan, når han så kigger, når han så bliver tilfældet, så kigger hun til den der vej, så er det sådan en stik eller noget andet. Ja. Totalt spooky. Yes. Så vi starter igen, når det er, at Nipoko han er blevet tippet over en eller anden. Nu skal de tidspunkt. først, nu skal de allerførst få lavet de her Så ja, vi ses lige om lidt. sammen. Dejlig is. Og så er det jo i, så ser man nu ind i, når vi er færdige med videoen. Og så vil vi gerne svare, hej. Dejlig is. Lækker. Bye bye. Vi er tilbage. Ja, det er. Og vi har så fået lavet det her lille sted, hvor det er, vi skal have vores lille troll. Han skal godt nok blive leftet. Okay, nu tilbyder jeg ham snart. Er han leftet? Ja. Okay, nu har jeg lavet den her færdig, så når han træder på presser, oh god, der skal være sådan en kæmpe hul her. God. Okay. Gør sådan, at TNT kan springe. Nej. Han er dum. Okay, jeg skal have ja, alt under kontrol. Ja, det er en faction. Jeg med hånden. Håndet den. Okay, nu må I se. Pas lige på, jeg skal lige tjekke noget. Pas på, sådan Hvorfor? Det kan den ikke. Why can we not be friends? Vi skal stå på den tætteste blok, den skal være under den her. For den kan aktiveres. Skal vi også bare gøre sådan? Ja, det vil jeg aldrig oppe. Nej. Du fik en flame bow. Men der kan man gribe. Godt. Tjekker lige. Nej. Check Stil in, væk. okay. Okay, Skynd dig væk. okay, nu prøver vi. Prøv at gå op og trykke på den her pressure plate. Wow! Og så er det så, der skal være lava hernede. Ellers så virker den. Good job. Dum dum. Oh. It's clean and safety. Okay, stop. I think it's safety. Do it. So stop it! Dum dum. Oh. Nu er den færdig. Sådan der. Okay, nu ser vi ham. Er der vanish? Nej, nu går vi lige også vanish. Ja.
er nu det hele sker. Nu det hele sker. Okay. Den der. Så tilbeder jeg, okay? Mhm. Han skal herover. Han skal herover. Ej, han er ikke hjemme. Vi troller ham der Rasmus. Nå ja. Rasmus. TP. Rasmus. Er du klar? Ja. Tryk. Ej, jeg tippede sammen, lol. Han løftede. Wow. Skal ikke gøre noget. Mm. Okay. Hvor lang tid? Hvad the fuck har du lavet? Det er ham, der er den her Psymatic. Ham der er Psymatic. Psymatic. Ja. Ham tager vi. Okay. Okay. Sådan. Okay, time. Set. Er det ham, der vi skal TP? Ham, der lige har skrevet noget? Ja. Okay. Og så say. Jeg er. Jeg er... Okay, nu kommer han. Er du klar? Nu kommer han. Okay. 3, 2, 1, 3! Jeg må nok lidt hurtigt ikke være vanished. Okay. Jeg kan ikke. Men det kan jeg. Semantic. Og jeg tippede den forkerte. Sådan der. Okay, sådan der. Der. Så er han her. Hvor er han? Jeg går. Jeg ved ikke, hvor han er. Han må træde på presseplaten. Hvorfor er han her? Ja. Han er gået nedad. Nu går han nedad. Han går nedad. Han går nedad. Han træder. Der sker ikke noget. Der sker ikke noget. Det er hvad sker der? Hey, ikke have noget i hånden. Ikke have noget i hånden. Han kan se dig. Han er XP Gaming. MC Lilo er. MC Lilo! Han bliver slået. Lad os prøve at slå ham. Ding dong. Han nåede lige at se det. Bing bong. Der må være nok gerne med vores fælde. Lad os prøve at se, om den overhovedet virker, når vi står på den. På nettet. Nu prøver jeg lige. Den virker slet ikke. Mærkeligt. Der må noget galt. Jeg ved det nu. Det er slet ikke opdateret. Sådan der. Nu er den connected. Så lad os prøve igen. Ja. Så nu løfter vi bare. Nu løfter vi. Okay.